Jamen, hej, velkommen. Jeg håber, I kan høre, fordi der er en temmelig meget vind i dag. Vi tager en tur ned igennem fra 7, og jeg får mig en lille sludder med Jan. Ja. Jeps. Så. Tak, fordi jeg må være med. Jamen, det var der så lidt, Jan. Det var der her lidt. På, vi går ned John Tjensøj 7, jo. Ja. Ja, det gør vi. Det er jo en gade, vi kender begge to. Det må man sige. Rigtig godt. Ja, vi har begge to boet her, jo. Ja. Men skal vi gå ned og kigge på det? Ja, lad os gøre det, og lad os se på, hvad der sker hernede af. Ja. Lad os lige prøve at kigge her. Gimbal-style. Gangnam-style. Ja. Jamen, kender du den der inde til højre, den her coffee shop? Ja. Kender du den? Jeg har været der. Det er jo en hollænder, der har den, som ikke jeg ved. Han har nogle gode kager derinde, skal jeg lige hilse at sige. De er rigtig gode. Ja. Det er sådan så tæt på. Mangler et pift, men... Ja, ja, lige præcis. Ja, så er der selvfølgelig alle de der clothes. Og den gamle Golden Inn. Ja. Det er Jimmy's i dag. Det er... Ja, der fik vi jo lige info om, at den var... Ja. Solgt til en englænder. Solgt og ændret navn og sådan noget der. Til en englænder. Ja. Så... Og det der plejer at komme ud, I ved jo godt, hvad... At det var den gamle Golden, Golden Inn. Den kender de fleste, tror jeg. Ja, det tænker jeg, de gør. Ja. Og jeg tror, senere så skal vi ud og prøve noget bikini med Jan. Ja, klart. Han skal være modellen. Klart, klart. Jamen, hvad har vi så inde til venstre her? Der har vi en god kending. God gammel kending. God gammel Chip Kondo. Ja. Hvornår var det, du boede der? Det er mange år siden. Det er mange år siden, men jeg boede der den første måned, da jeg boede herude. Ja. I Chip Kondo her. Jamen, vi vil lige ind og høre om priser på Chip Kondo herinde bagved. Jamen, de hørte du priserne? Ja. Ja, det var fra 8.000 baht om måneden og op. Og op til 15 eller sådan noget 15.000, der, ja. Og det er nok afhængigt af lidt om dobbelt unit og sådan noget, tror du ikke? Jo, det tænker jeg. Ja. Ellers er det lidt for dyrt med 15.000. Ja. Fordi, ja, med mindre standarden er lavet om, siden jeg boede her. Jo, men altså for en dobbelt enhed eller dobbelt unit, som man kalder det, så er det sådan set fair nok. Ja, så er her i sæt. Det er fair nok, altså i det der, i Chip Kondo. John Chim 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 Kondo. Hele beliggenheden hernede, ikke? Jo. Stranden 300 meter. Room på markedet. 150 meter. Ja, ja, lige præcis. Så det er en god placering. Det er en god placering. Det jeg har set af rummet, det synes jeg ikke var noget særligt. Overhovedet ikke. Jeg boede ved en hollænder engang, og han... eller ikke ved ham, men altså jeg lejede en lejlighed af en. Og der startede jeg en dobbelt unit. Ja. Bare lige fordi han ikke havde en enkelt unit. Og det var faktisk... det var pæne værelser, han havde. Okay. Men det afhænger også lidt af, om du, hvilken side du bor til. Fordi du kan godt få bare siden her, hvor swimmingpool siden er. Der kan du godt have lidt larm fra barn om aftenen. Ja, det kan man det. Og det får det, hvor længe? Hvor længe er de åbent, ved du det? Jeg mener, de fleste lukker kl. 2 om natten. Ja, ja. 02, som de plejer. De fleste. Ja, og hvis man gerne vil tidlig i seng, så kan det godt være lidt generende, men faktisk om på den anden side, der kan du nærmest ikke høre noget smidt. Der får du så larmen om for at sove i White House, men det synes jeg ikke, man kan mærke. Det var, nej. Jeg havde så midt imellem job over her, og så lidt inden, tror det var. Så lige snart jeg lukkede altandøren, der boede her, så var der ro, selvom jeg boede på anden sal. Ja, ja. Så det var fedt, men det var noget gammel juks. Okay. Det var en italiener, der havde den, jeg boede i. Ja. Det var det. Ja, ja, men altså, det er jo sjovt, fordi nu kan vi jo prøve for os. Ja. Ja, undskyld, det er jo det ene video. Jamen, du er bare kameramanden. Ja, ja, jeg holder pinden, som man siger. Ja. Men hvad hedder det? Et godt tag på stangen. Ja. Og herinde, det er jo, der kan du se, hvad hedder den logo her bagved os. John Chen Chip Kondo Hotel. Står på væggen der med guld, eller i hvert fald guld. Og hvad er det så, Christian? Så er der jo den her... den her. Ja, gamle corner.
restaurant. Det hænger der stadigvæk faktisk. Ja, det hænger der faktisk stadigvæk. Men den har så skiftet ejer og skiftet navn til, hvad står der? Bua Place. Ja. Men altså, det ligner sig selv med det norske flag, og ja. Der er bare skiltet, der er lavet om, og så har det fået lidt maling. Ja, lige præcis. Så. Hvad kan du ellers fortælle om den her gade og dine oplevelser her? Jamen, der er mange oplevelser. Ja. Også fra den her bar. Ja. Den er også skiftet ejer. Og der er også massagepiger her. Ja. Der har jeg fået mange fodmassager derinde. Og jeg har prøvet lidt længere ned ad gaden. Det var ikke noget at råbe hurra for. Okay. Desværre. Så er der jo igen, at Tops Daily. Ja. Det gamle Family Mart. Jamen er det Family Mart, der har skiftet navn til Tops? Nå? Men der ligger stadigvæk nogle få Family Mart. Ja. Men om de når at skifte navn også, det ved jeg ikke. Nej. Jeg har bare lagt mærke til, at jeg handlede tit der boede her. Ja. Og så spiser jeg selvfølgelig herinde på det gamle Mr. Moe. Ja. Som også har fået ny ejer. Ja, den der, ja. Ja. Og hvis du stopper her, så har jeg en sjov information til dig. Eller til dem, der kigger med i hvert fald. Jeg ved ikke, om du ved det. Men den her, det er jo Lake Jomtien Hotel. Og hvis man kigger her, herhen, så kan du jo se, at de koster 700 per nat. Og i højsæsonen, der stiger den til 900. Ja, det er rigtigt. Så det er sådan... Jeg har aldrig boet der. Nej, det er jeg heller ikke. Ja. Men det er jo sådan noget, jeg lagde mærke til, da jeg var herude og boede herude. Ja. At den steg lige 200 baht per dag. Eller per nat. Ja, per nat. Med den her, men jeg har aldrig prøvet at bo derinde. Nej, det er jeg ikke. Men altså, det er jo en meget færre pris, 700 baht for en nat, ikke også? Ja, det er det. Jeg er jo faktisk lige blevet... har spurgt på det hotel, jeg bor på nu. Ja. Ude i Patonak. Den giver noget med 900-950 per nat. Der spurgte jeg, hvis jeg lejede en måned ad gangen, så kunne jeg komme ned i 800. Det er ikke en kæmpe prisnedsættelse. Fordi det er 24.000 for en måned. Og der kan jeg altså få en lejlighed, som er fem gange så stor og alt muligt. Ja. Men der er så heller ikke rengøring hver dag, og nyt sengetøj og bla bla bla, nye håndklæder og vask. Og jeg skal give dig, skal jeg. Og Patonak, det er jo Pattaya svar på Beverly Hills. Som man siger. Ja, jeg ved, hvor du har det fra. Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg tror nok, du er en dum dansker, der sagde det til mig engang. Ja, lige præcis. Ja, der har du også den der ord. Lige præcis. Med Lake Hotel. Ja, nemlig. Free breakfast, no? Jeg har hørt, deres morgenmad skulle være fantastisk. Okay. Jeg mener, at du var YouTuberen Jeff Carter, en englænder. Okay. Der lavede den for Lake Hotel inde i Pattaya. Der ligger et Lake Hotel inde på Second Road, mener der. Og det skulle være super og billigt. Ja, ja. Jamen, lad os da gå lidt dernede, ikke? Ja, så har vi jo en tattoo shop her lige ved siden af. Den har også ligget der altid nærmest. Den ligger ikke i Jomtien 7, men Jomtien. Ja, det er Jomtienes bedste tattoo shop. Så. Ja, nu begynder barnet så småt at komme igen. Ja, ja. Hvad er klokken nu, Christian? Den er 1:45. Ja. Så begynder Jomtien at vågne op. Ja. Jomtien 7, den begynder at vågne stille og roligt. Det kommer langsomt nu. Ja, ja. Og Thai Boxing Gym har vi herinde til højre. Ja. Nå, men Christian, vi går videre ned af Jomtien 7. Ja. Hvad har du ellers at fortælle om det? Jamen ikke så meget af. Nej. Jo, der ligger Sommer Bar og restaurant der. Dansk. Ja. Spiser faktisk simpelthen godt dårlig med der. Hallo. Hvad med... Åbnet igen. Ja. Beach Resort. Okay. Det er stadigvæk under renovation, men det er åbnet, så du kan bo der. Har du nogensinde boet der? Nej. Nej. Værelserne skulle være fine. Ja. Har jeg bare hørt nogle kammerater, der boede der. Okay. Men ellers er der kun, hvad jeg har læst og set på nettet derindefra. Ja. Og der kommer der sgu da en ny bar der. Ja. Hvad hedder den? Bonmi Bar & Food. Nå.
Brøndby Bar. Brøndby Bar. Jeg kunne godt misforstå det, ikke? Jo. Har du været derinde i den her 7-Eleven-kopi? Ja, det har jeg. De har faktisk også alt. Ja. Til gode priser. Og lidt mere end det. Ja. Har sat med mange forskellige ting derinde. Ja. En sjov lille butik. Ja, ja. Jeg er også tit derinde og køber, når jeg er her. Jeg skal lige prøve at... Jo, og herinde, Christian. Ja. Der er selvfølgelig nogen, der... Nu skal jeg lige... Der er selvfølgelig nogen, som... bruger nogle power tools her bag ved os, men det gør de jo altid i Thailand. Det er uanset. Over det hele. Men faktisk det sjove, er det ikke Tian Tong, den hedder den her? Jo. Kondominium her. Som, hvad var vi enige om? 10-12 etager? Ja. Ja. Og har du boet der? 14 etager. 14 etager. Jeg har aldrig boet der. Har du aldrig boet der? Ja. Nå. Jamen, det er faktisk et fint sted, og hvad hedder det? Jeg prøvede at bo der i 10 dage for nogle år siden. Okay. Super udsigt henover Beach Road. Det kunne jeg godt for. Virkelig fantastisk udsigt. Er det ikke noget med, der er pool på toppen her? Jo, det er det nemlig. Hvor vi havde den på 4. sal på Chipping. Ja. Er det ikke 4? Jo, det er rigtigt. Sådan lidt under halvvejs op af Chip Condo. Nemlig. At der er... Men det er altså også den højeste bygning i Søj 7, jo. Ja. Det er det. Og der kommer du til din lille favorite restaurant. Yes. Emily's. Ja. Det er jo... fantastisk. Den er jo kendt for sin frugtsalat. Ja. Som er en form, du ved, med yoghurt eller ymer eller hvad det nu er. Og så får man, vandmelon og ananas og banan i. Ja, det er ikke sådan, det var. Ja. Jeg har sådan noget mysli på toppen. Lige præcis. Ja. Og det er en pæn portion. Ja, det er en udmærket portion til 90 spat, tror jeg, den koster. Eller 99, det kan jeg ikke huske. Ja. Så Halløj. Og så er der jo, så er der jo gang i en herovre i den bar her. Med thai-musik. Ja. On the rock bar. Ja, ja. Yep. Vi sniger os lige ind af en gyde her på Søj 7 i Jom Tien. Nu skal I an til at passe på. Nu bliver det uhyggeligt. Bliver det farligt nu? Nej, det gør det faktisk ikke, fordi vi kan ikke komme rundt. Nå. Kan vi ikke komme ind den vej her heller ikke? Nej, fordi det ligger den anden vej. Nu ligger bare ud. Jamen Christian, tak fordi jeg måtte være med i din video her om Jom Tien Søj 7. Jamen det var da så lidt, det var en fornøjelse igen. Og tak fordi du ville være med. Ja. Husk, like, share, subscribe. Lige præcis. Vi ses. Yes. Hej. Hej.